sammen. Og vi har tænkt os at lave en skumfidus channel. Yep. Så det er, hvor man putter den ind i munden, og så siger man Chubby Bunny. Så, og det er det her. Vi spiser lige. 3, 2. Okay, det er jo bare en af gangen. Ja. 3. Vil du starte? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg tager lige en skål frem. Chubby Bunny. Hvor mange fik du lige i munden? 5. Ej, du gør sgu ej. Jo. Så fik jeg kun 2 i munden. Så vil jeg 3. Nej, fordi du sidder og æder. Eller du bare dem. Nej, jeg 2. Der fik 4 i munden. Så fik jeg 3 i munden. Nej, du fik 5. 2. Så dem herinde. Jeg fik 2. Jeg fik 2 af dem. Og nu tager vi lige en som en. Ulækkert resultat, ikke også? Skal vi ikke tage det en gang til? Hvis du ikke har mistet appetitten, kan man nemlig godt. Ja. Vi gør det. Ja. Okay. Jeg starter. Chubby Bunny. Du har sagt med tikker på den. Nej, lige meget. Nej, det er Okay. snyd og bedrag. Ja. Okay, bare start. Chubby Bunny. Bare kan jeg ikke. Bare kan Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ej, jeg tror, jeg vil sådan der. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jeg kunne ikke engang få 4 ind i munden. Chubby Bunny. Nej, du har en. Spis den. Hvor ser det ulækkert ud. Jeg fik 5 i munden igen. Nej, du fik 4. Jo. Jeg fik 5, og jeg tog ikke meget grej. Nej, jeg fik kun 3 i munden. Nej, du fik 4. Ja. Ad. Ulækkert. Så bare like, Kommenter. abonner. Og så ses vi i vores næste video. Hej!